It's probably best if we split up. Nej, nej. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. Tak for hjælpen. Fuck it. Det er sådan lidt. Så står han bare der alligevel. Så står han bare der sådan. Jeg venter altså på, at du går. Jeg kan ikke gå. Må jeg så gå min egen vej? Det tror jeg gerne, du må, men jeg tror også bare, du kan følge efter ham og være pisseirriterende. Sådan, gider du ikke bare gøre gå? Nej, Jeg vil ind og finde en hest. Så skal du til en by. Jeg vil have en hest. Ja, så find en by et eller andet sted. Så er du. Shit! No. Now you don't even need a faggot anymore. I don't even need a faggot. I'm awesome. I'm just awesome. Yeah. Der var lige der en sekund, hvor jeg troede, du sagde, I'm Jesus. I am Jesus too. I'm Jesus and I'm Jesus. shooting bears with a bow. Woo. Oh. No, that was just a rock. That was not a bear. Not a bear. Not a bear. Not a bear. And this is a path. And I love path. Oh, see, there's a horse. I want to steal that. Det er ikke en hest, det er en el. Og der er en dude. Can I Hvad shoot fanden er that? det for en dude? Can I shoot that? Can I shoot that? Du kan skyde ham der. Hvad fanden sker der nu? I don't know. Rolig nu. Nå, der er en ulv. I wanna have my sword again. I wanna have my sword. Okay, slap. Prøv at gøre det rigtigt i stedet for at bande. I can't do it right sometimes, you know. No, I want that so. Like this, yeah. Du minder mig om en 12-årig lige nu. Yeah, oh motherfucker awesome. Oh, I can talk. Hello there, friend. Unlucky for you to chance upon a bard on the road. Nå, han er bard. Han synger og spiller og sådan. Can I make a request? Du kan betale ham 25 for at spille en sang for dig. Doing it. Can you teach me about what is that? Det er et spørgsmål. Some may find their inspiration tucked away in tones. Okay, you stupid. I don't want to talk to you anymore. You are really stupid. Jeg kan godt lide, at han bare står der og snakker videre sådan. Jamen, jeg havde mere at fortælle. Du går bare sådan. horsey. Jeg er ligeglad. I want the horsey. Jamen, det var en elg for fanden. Jeg tror, du skal... I want that horsey. Du kan ikke ride på en elg, din galning. Hvis du nu finder en by, så kan du købe en hest der, men jeg tror, det I bliver... want a horsey and I saw a horsey. Det var ikke en hest, det var en elg. It was a horsey. Prøv at tage en grund til, at vi ikke ser så mange svenskere, der rider rundt på That's a elge. wolf. Det er fordi, de ikke er særlig ridevenlige. That's a wolf. De er ikke særlig svære. Den kommer efter dig uanset hvad, fordi ulve er nogle mærkelige sataner. Hvis du nu trykker på den der er lige ovenover den venstre angrebsknap. Den deroppe. Oh my fucking god, what is that? Det ved jeg vel ikke. Why are you doing that, you stupid piece of shit? Okay, slap af. Det er bare en ulv. No, you stupid. No, you stupid piece of shit. Rolig. I did it. I fucking did it. I fucking did it. Hot. What does that mean? Hot. Oh, that's a horsey. Dude, der er nogen, der har den hest allerede. Jeg tror, det er en dårlig idé at Can kæmpe. I take that horsey? It's so beautiful. It's so beautiful. Oh. Goddag. En jæger. Hvad fanden skete der nu? Oh. Hvad fanden er det? I want Hvad? that horsey. I want. Du stjæler den, hvis du sætter det op på den. Yep. Can I do that? Det tror jeg sagtens, du kan, hvis du har lyst. Men så kommer hende der nok efter dig. I want the horsey. I can hear. I can hear. I did it. Tror jeg. I did it. I want the horsey. Steal. Oh, can I steal it? Af. Yeah, but I don't want to. I hate stealing. Ja, så lad være. I don't want to either. I want to find Jamen, så my gå own tilbage igen. horse. Gå tilbage igen. Fordi de der dudes, ikke, som I slog ihjel, som hesten nakkede i ansigtet med sit eget ansigt, Okay. de havde sikkert nogle rimelig vilde ting, fordi det var sådan nogle troldmandsdudes. So Du burde også lige snakke med hende der engang. Det er sådan, Ja. tak fordi du reddede mit liv-agtigt. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det?
We love this! Hun er nøgen. Okay, this is also... Goddag, lille dame. Jeg tror, de har snakket med mig, No, mens where did she win? Hvad fanden? Hun slenderporterede bare over på sit... I've been hunting and fishing in these parts for years. Okay, det er usynlig hest. It's not like my poaching is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every deer now, can he? What have you got for sale? Hun sælger ting. Take a look. Oh, I want something. Border. Nu kan du købe ting af hende. Det er rimelig awesome. Hun har noget mad, og hun har noget forskelligt. Men du kan også godt sælge hende ting, hvis du har lyst. Goat hide, what is that? Det er skinnet fra en ged. Walker Raw rabbit leg. Rabbit Rabbit leg? Wow. No. Rare leg. Wow, rabbit leg. It's a rare leg. Rare leg. It's a rare. Prøv at se, hvis du går ned i dig selv, nu er du nede i dig selv, hvilket siger, at du kan sælge that's ting me. til hende. Som for eksempel... I don't want to sell my bee. Bear pelt. I don't want to sell my bear pelt. What the fuck is a bear pelt? For helvede, jeg har krampe i min hånd. Hvorfor har du krampe i din Jeg hånd? har krampe i min hånd. Hvordan er det muligt at få krampe i sin hånd af det der? Er det bare mig, der er sådan... Hvordan kommer jeg ned til normal synsvinkel igen? Okay, B. For fanden. B. Jeg kan ikke gå væk. B. Nå, B. Jeg står her og råber et bogstav i ansigtet på dig, Sådan men der. der sker bare intet. B, og du tænker, ja, jeg ved det godt, kommer A ikke først være der med dig?